I dag er det Majs fødselsdag, hurra, hurra, hurra. Hun sikrer sig en gave for, som hun har ønsket sig, jo med dejlig chokolade og kager til. Og smiler hun, og er hun glad, hurra, hurra, hurra. Men denne dag er også rar, for hjemme venter mor og far med dejlig chokolade og kager til. Og når du hjem fra Gesthavsgård, så skal du hjem og holde fester. Dem der kommer med som gæst får dejlig chokolade og kager til. Til slut vi råber højt i kor, hurra, hurra, hurra. Giv mig hun længe leve må, og sine ønsker opfyldt for, med dejlig chokolade og kager til. Tillykke! Og tillykke! Og tillykke. Jeg skal hilse fra den kristne. Okay. Her er lille Anton. Siger også tillykke. Du kan lige vækkes først. Tillykke mig. Nå, nu optager først. Nu er det dig, Miriam. Du skal sige noget. Jeg tror, det er stille billede. Det er very live, det her. Okay, han gad så ikke at sige noget. Tag den mig. Tillykke mig. Det går godt her i farven. Jeg håber også, det går godt ud i Vietnam. Kina. Kina. Hej, søde mig. Nu skal du se din fine blomster igen, og tillykke med fødselsdagen. De er rigtig, rigtig flotte, dem her du gav mig. Kan du have en rigtig god dag? Og vi ses snart. Hej hej.